Hey, Slavik her. Velkommen til noget mere snow. Jeg har levelet op til level 2, eller så det 3, mens at, jeg ikke optog. Det er fordi, det ville tage for lang tid, hvis jeg så opstod det hele. Nå. Men i dag der er det ting, ja, der er ting, hvor altså, her, I vil ikke sige noget som helst, fordi det er noget, jeg bestemmer. Nå, men det her har tænkt mig at prøve nogle challenges. For det har jeg ikke prøvet nu nemlig. Grind the intake pipe at the dam for at least 1 second. Ja, det kan vi da godt tage. Kun slægt. Nej. Den der. How to do, no. Jeg ved ikke, hvordan man gør det der. Det ved jeg ikke, men... Skal vi tage events? Fordi der er altid den sjov noget der. Rail jam. Oh. Oh, okay. Det her kommer til at gå så forfærdeligt, det gør. Det kommer til at gå forfærdeligt. Okay. Just keep countdown. Oh god, vi gør nu fuck. Skal jeg hoppe den her? Hoppe der. Boing. Oh, vi failer. Oh, what? What the fuck, man? Vi så det vent, ja. 3, 2, 1. Oh, gud, man. Okay. Kom så. Så. Du kan gøre det. Du kan gøre det. Hvad laver jeg? Jeg vil ikke gå baglæns. Forlæns, hvad er det? Forlæns, din fucking hund. Kom så. Afsted. Afsted, mister. Kom nu. Fuck, han er langsom ham her. Ej, men virkelig, han er pisse langsom, han er. Kom så, du skal ikke fuck. Du skal ikke gøre det der. Don't do that. Okay. Kom så, så kører vi. Så. Come on. You come on. The fight. Okay. You sick shit der, man. Det er godt. Det var det ret sjovt. Åh, jeg tror vi rører af. Der er mål dernede! Der er mål! Sådan! Kom så, der er mål! Mål! Yay! Continue! No medal rewarded! Fuck dig! Okay. Jeg vil i hvert fald have bronzemedaljen. Det vil jeg mindst have. Så er det vent. Jeg vil have brugt den lille spilkraft med sukker. Kom her. Følg din achievement i Steam. Gud mand, lad være. Nej, lad være. For helvede. Han er fuldstændig umulig at styre. Han er så umulig at styre. Ui. Det er muligt, han er, mand. Han er fuldstændig sindssyg. Og så hop derover. Wow. Så jeg prøver at hoppe herover. Nej, det kan vi nok ikke, fordi vi kører rail jam, tror jeg det hed. Hvad var det? Hvad fanden var det, han lavede der? Så den der herovre. En over til venstre. Åh, vi misset. Godt gået, mester. Hvor fanden har vi gang 2?
Jensen, Ninja, Vibonshu. Fuck dig. Fuck dig. Fuck dig. Okay, vi prøver igen. Se om der river sig hygge den her gang. Okay, det giver vel mening. Måske for det gør det ikke rigtigt, nej. Jeg giver det faktisk slap lige, hvis jeg gør. Pludselig får du verdens største slap lige i ansigtet. Balance, kom så. Kom an. Kom så. Køb en balance. Balance igennem det her lort der. Balance igennem lortet, kom så. Balance igennem hele lortet. Ja. Hvor fandt jeg sådan en søn? Nå, den skal helt lortet. Så kører vi kraftedet, men vi får absolut ingen point for det her pisse her. Vi gør ikke. Nope, ingen points overhovedet. Browse events. Lad os tage Big Air. Det synes jeg er god til. Prøv den første her. 100. Nemt. Sagtens du. Ja, det er nemt, mand. Sagtens gør det, mand. Ingenting. No problem. Ja, siger så lige når jeg bliver smadret. Hvad, what the fuck? Kom jeg videre? Jeg tror fandme, jeg går videre. Du skal ikke bremse, helvede. Jeg tager den her ud siden her. Jeg kan godt lide musikken, jeg ved. Meget fed musik. Ja, det gik ikke godt, nej. Vi starter vent, ja. Den var god, nej. Så kører vi. Kom nu for helvede. Jeg skal det fortsætte at være der? Jeg tager den der her. Nej, så går sådan her. What the fuck, dude? Perfect landing. Final. Vroom. Vroom. Fuck die. Hvad får vi så? Yay! Bronzemedalje. Yay. Hurra. Jeg er glad nu. Nå. Flere events vi kan tage. Descent. Burger. Men det er ikke derfor vi er her. Vi skal køre ned ad bakker. Ned ad bakker. Den er bare ikke også. Fordi jeg ved det ikke. Gud, lad være. Nej, lad være. Jo, den er mig. Kom nu, din langsomme hund, mand. Der er tid på din ost at høre om. Jeg ved, hvor du gør det her. Vi kører allerede rimelig fucking hurtigt. Stop. Nej. Styr dig, mister. Jeg kan godt lide musikken i det her spil, faktisk. Åh gud. Hvad skal vi op her? Skal vi op? Nej, det tror jeg godt nok ikke, vi skulle. Jeg tror, vi skulle fortsætte ned. Det er nok derfor, at den venter til sendt. Ja, vi skulle fortsætte ned af. Mister lige masse tid der. Åh gud. Hvordan kan du falde det? Jeg tror, jeg har mig ikke også sådan en fucking superkræfter, han har. Se! Jeg ser, at der er fungerende superkræfter ham her. Hvem er superkræfter? Det er Superman der. Vi kører som Superman. Wow, så Superman. Gør plads for Supermanen. Og så. Åh gud, det bliver svært at styre det her.
Han er begyndt at blive ekstremt svært at styre. Jeg kan ikke klart nok se, hvor fuck vi skal hen. Åh, ja, jeg ved ikke, den vej. Den var skal vi have væk, nej. Ja, hej. Ja. Ja, den prøver jeg så lige igen, fordi den gik ikke godt, den der. Prøv igen for at se, om lige kan... For den der tid, det kan godt slå den tid. Det kan sagtens slå, mand. Du skal bare køres. Jeg kan ikke se noget. Åh gud. Hvorfor? Og hvordan? Jeg kører ind i en fucking pæl, han flyver op i luften, jeg laver en fucking frontflip, og han lander igen. Det er spillet fysisk, ikke også? Det har nogle syge fysiks, og hvor hurtigt kører man lige, mand? Åh, du ser på det der. Der klarer jeg fandme næsten blevet fucking most. Sten. Væk sten. Gå en vej. Kan okay, jeg lide dig. Vi flyver, og... Hvordan fuck gør han det her? Ja, vi tager den samme genvej igen. Mere episode genvej. Igen. Hey, sølvmedalje! Vi kunne næsten have fået guld der. Men jeg er tilfreds med sølvmedalje. Sølvmedalje er fint for mig. Det er jeg tilfreds med. Hvad får vi nu? Yay, 450. Tak, giv mig. Godt. Nu mangler vi ikke så meget for at være næste level. Lad os se, så nu. Vi tager freeride. Du skal have meget for at gøre det her. Det er sådan her. Okay. Jeg kan ikke rigtig helt huske, hvad det hedder på dansk, men det hvis det bliver noget... Hvor der er time og sådan noget med. Det må gå ondt, det der. Jeg kan lave frontflip, det er jo også hurtigt at lave, nemlig. Det er nice. Okay, skal vi have herhen? Nej, vi skal... for helvede, misset fucking det igen. Det her er jeg virkelig dårlig til. Okay, så. Ja. Jeg var meget sikker på, at vi ville fejle der, men nu var det ikke okay. Hvorfor kameraet lige pludselig på den her ankel her? Det er det, jeg ser. Hvorfor gjorde jeg det? Hvor fanden prøver jeg at lave et fucking backflip der? Bad landing, hold i kæft, mand. Det var fucking perfekt landing lavet der. Kom så. Hvordan kan du... Ved du hvad, for... De er fix, det er godt, Steve. God. Ikke dobbelt frontflip, tak. Herhen, der, nice going there, mate, lad være. Jeg kan lade, hvordan jeg hele tiden kommer til at lade frontflips hele tiden, nej, backflips hele tiden. Så tror jeg, at jeg får en sideflip, altså, Hvorfor? What the fuck, altså, det er virkelig, du kan ikke se, hvor der bakker i det her spil her. Det er helt vildt. Altså, du kan også se ind i virkeligheden for alt det her løg. Men det her spil, det har du set en skid overhovedet.
Og jeg ved, jeg ved det, fordi jeg har subskrivet før. Jeg har subskrivet to gange. Mate, stop. Han bliver bare ved. Han bliver ved. Prøv lige at se ham, mand. Prøv lige at se. Oh, fuck, mand. Jeg vil ikke være ham. Au, er du okay, mate? Okay, så fint nok ud for mig. Boom. Boom. Det er begyndt ret sjovt, det spiller. Oh yeah. Kom så, ikke ind der, ikke ind der. Lad mig fejl, lad mig fejl. Frontflip! Hvordan fuck gjorde vi det? Nej, lad være. Ser du, lad være. Hvorfor lytter du aldrig til, hvad jeg siger? Lad mig noget flips, tak. Lad mig noget flips. Rør vi hovedet i jorden lige nu? Det tvivl er meget stærkt på. Okay. Det gør han snubbert også. Og så. Kører vi. Kører vi, lille ven. Hvorfor er min kamera på sådan en mærkelig måde? Manden er jo ikke centreret. Eller hvad? Det ser bare ikke sådan ud. Frontflip, vi kan også bare lave fucking sideflip der, hvis jeg havde lyst til det. Kom så, sideflip! Woo! Bad landing, hold din kæft! Vi lavede fucking sideflip, fat det. Hvor kan vi balance nu? Ja. Hvad sagde det jo? Vi skal ikke køre balance. Yay! Nej, nope. Det er bare en noberen på lige nu her. Hvor er checkpointet henne? Det der. Jeg misser det. Fuck dig. Ultra fuck dig. Jeg misser det igen. Fuck. Hvad er det her? Det er sådan den der. Okay, lad være med at bremse, din idiot, mand. Kom nu, kør fremad. Åh. Jump! Det er så godt, det der. Ja, kom så, mate. Kør! Du har kun 1 sekund tilbage, din fucking hund! Oh my god, man. Vi starter vent. Vi kan ikke continue riding, men vi starter vent. Boom! Kom så, mate. Kom så, mate. Denne gang går vi ind, mate. Mate, kom så, mate. Instant fail, man. Og der er sådan en lille dimmer der, okay. Det viser jeg faktisk ikke, det var. Vi bad landing, hold i kæft. Det er perfekt landing for helvede. Bare har man da ikke fundet ud af at lande perfekt. Ikke min skyld. Hvordan fanden klarer vi det der? Ja, her fejler vi. Jeg sagde det jo. Det er kommet til at tage mig fucking timer at klare det her. Sådan der. Perfekt landing, mand. Bitch. Take it. Jo, jeg snakker. Vi ved faktisk, lad være med at gøre det. Lad være med det til mig. Ja, bare lad være med det til mig. Frontflip! Så godt nede i virkeligheden, ikke også? Fuck, det var godt. Jeg kunne da dårlig frontflip der, hvis jeg bare klarer det. Det er ikke godt, hvad fuck jeg skulle, altså. Hvis jeg ikke gjorde det, som jeg skulle have gjort. Fuck, hvor mange skispor, de ville. Det var mig, der bare er lone og kører rundt herude. Jeg tror faktisk godt, du kan spille multiplayer i det spil også. Ja, du kan godt spille multiplayer også. Hvor jeg skal spille multiplayer bagefter. Det skal man prøve. Multiplayer lyder sjovt. Kan man så crash ind i andre folk, eller hvad? Bad landing, giv stille. Bare crash ind andre folk og bare sige, haha, det var din skyld. Ikke min skyld, for jeg er perfekt. Okay.
Så du skulle bare ikke købe de kæmpe store sten der derovre. Okay, det giver mening. Fuck for det. Vi rykker sådan ind igen, fuck. Jeg kan godt være, at det kommer til så lang tid, det her. Måske skal vi stoppe med at fail, og vi faktisk prøve at klare det her. Okay, okay, det kan prøve at lave sideflip, som kan det. Prøve at lave sideflip. Stomp. Sideflip. Åh! Åh! Det er lykkedes rent faktisk. Nice. Og så failede vi. Physics man altså. Kom så. Okay, kom nu, kom nu. Helt godt. Sideflip, ikke så svært, ikke så svært. Lad noget bad landing. Jeg sagde, lad være med noget bad landing. Man hører aldrig til, hvad jeg siger til dig. Åh gud, åh for helvede mand. For... Jeg der slår mig selv med det her. Jeg henter en kop og slår mig hovedet med den. Bare roligt, det går jeg ikke. Jeg er ikke død lige nu. Og så... We front flips. Okay, der er front flips så. Lad være med at bremse, min ven. Du skal køre lige ud. Ja, jeg er meget sikker på, at det ikke er sådan, du skal gøre, når du crasher. Det er ikke meningen, at man bare flyver afsted som en fugl. Okay, så jeg lader, at man kan lade sideflip der, og rive os lande med det. Okay, det kan jeg prøve at være med at crashe ind i det der fucking hegn derovre. Få checkpointet. Kør ned her. Yay. Slalomkørsel. Hvad har jeg gang i? Yep. Hvordan kan min ski knække efter det der? Jeg kørte med fuld fart én sten, og min ski knækker ikke. Prøv at se. Epic fucking flip, lad være. Hvorfor? Oh god. Jeg måske kunne trykke W inden, altså der vi kommer fremad. Så slår man en front flip i stedet for. Sammen med det der side flip, og det gider jeg ikke. Det giver selvfølgelig godt, det kan man bare ikke her. Yay, kom så min ven. You can do it, you can do it. Hvorfor taler jeg russisk engelsk? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke russer. Åh, vi failede igen. Jeg kan godt allerede mærke, hvor mange timer jeg kommer til at sidde og redigere det her pis. RIP. Kom så, min lille ven. Du er godt. Ja, du er godt. Hvis jeg da havde hoppet der, så kunne du godt. Men det kunne jeg ikke. Det ved jeg ikke hvorfor. Sådan der, hvorfor holder jeg stadig fremad over? For satan. For slatan da. Sådan der, perfekt. Perfekt landing. Nå. Så der er der perfekt landing, bare der er god landing, så. Og så, ikke fejl den gang. Den gang fejlede vi ikke. Den gang vinder vi det hele lortet, du. Yep, lige ned der igen. Så jeg sætter den med slalom. Jeg er ikke helt sikker, men nok bare det en god idé. Kører vi ikke ind i træet? Tak. Tak fordi du gerne ville undvige træet. Jeg er meget svært ved at se, hvad jeg faktisk rører sneen lige nu. Man kan se, at vi kører meget hurtigt. Og vi hopper. Lad være med noget fucking sideflip. Vi kører bagnæns. Okay, så kører vi bagnæns resten af vejen så. Lad os køre bagnæns resten af vejen. Hvorfor ikke? Derfor.
fordi de kommer til at ende fucking forfærdeligt. Den der går så. Fuck dig. Hvis der er penalty, hold din kæft. Åh gud mand, det er for s***. Her er vi den. Ikke kører ind i stenene. Kan de bare undgå at køre ind i nogle fucking sten? På en eller anden grund er det meget svært for mig at forstå, at man ikke skal køre ind i sten. Men ja, man skal ikke køre ind i sten, hvis det bliver man ked af det. Jeg har spurgt om, om man må, så siger han, det siger han nej til. Det kan jeg også godt forstå, at det ikke vil køre sig ind i. Stenen er faktisk en meget fin mand. Fuck dig. Jeg har brugt en del til, hvor lang tid det der fest der. Jeg har brugt det. Perfekt tid på det fest der. Badland, du skal bare lade være. Lad være nu. Så kører vi, guys. Og så kutter, så laver vi ikke fucking frontflips over det hele, vel? Så skulle du ikke bad landing, hvorfor snakker du om, mand? Retarderet handicap, retarderet kat med retarderet ansigt, retarderet et eller andet. Ingen frontflips. Tak. Ingen frontflips, tak. Stadig ingen frontflips, tak. Stadig ingen ikke nogen frontflips, sagde jeg til dig, din fucking mongol, mand. Jeg er så ved. Okay. Jeg har bare lavet mig lave de flips, bare prøve på at refuse med den der pisse. I starten lavede jeg selvfølgelig lige den der flip der, hvis jeg havde husket, og der er en last checkpoint, yep, fuck dig. Kom så, kør for helvede, du er langsom. Ikke fordi du var hurtig på nogen måde, men du er langsommere rå, end du plejer at være. Kom så. Ikke nogen hop. Bare kør ned ad bjerget. Stille og roligt, det er ikke stille og roligt det her, men det siger vi bare det er. Selvom det ikke på nogen måde stille og roligt det her, vi gør det, vi laver lige nu. Lad være med at fremflæse ind i sten, for det er en meget dum idé. Så jeg synes bare lige skulle sige det til dig, men det er fair nok, hvis du lyst til det. Jeg tror, så bare gerne lige knogler din krop, det er fair med mig. Fair med mig, så længe du bare gider, eller fucking og lad være med at køre i stenene der, okay? Eller træerne heller. Kom så, så kører vi forbi den der. Og lad være med at lave frontflips hele tiden, din mongol. Okay, gør ikke noget, men vi kører bare selv og roligt ned her. Ui, det går meget godt det her. Der skal virkelig til at få mig noget mere field of depths på det her, fordi det, du kan ikke se, hvad der bakker, hvad der ikke er bakke, men lad mig køre bare, du skal få den. Ja, nu tager vi helt sikkert. Vi har mindst mindre fart på, end vi har nu. Og det er altid noget. Okay, ikke nogen frontflips, tak. Ikke nogen frontflips. Bare land, helt normalt. Helt normal landing. Kører helt normalt. Mere fart på. Kom så. Vi tager speederen i bund. Tak. Du må gerne lave det der, hvis du... Nej, det er, du kan lade være selvfølgelig. Det styrer du helt bare helt selv, du. Bare hop over den der truck der. Det kan du ikke engang finde ud af. Jo, det kan du godt finde ud af, men... Du fik bad landing, du gjorde det. Det er ikke en god idé, vi har fundet 19 points. Fuck dig. Bare klare den, og med at spille multiplayer, okay? Når vi klarer den, multiplayer. Oh, man, og bronzemedaljen er 700, mand. Hold nu kæft, nej, det går ikke.
tak, kom så. Skip, skip, skip. Browser events, back. Exit. Main menu. Hvad var det? Nej, lige meget. Multiplayer. Er der ikke andre maps end det her? Kom, du kan med andre map, kom on. Andre map, andre map, andre map. Fuck dig, der er ikke der andre maps nu. Accept. Jeg troede, det er disconnected. Det må jeg da også selv om så. Eller noget. Please. Du lader være med at gå ind i mig. Nå, okay. Nå, jeg er inden for det. Fuck. Ja, tak. Jeg har godt fattet det. Ja, det vil jeg gerne. Okay, må jeg ikke tage noget Pokémon? Nå. Infinity Mist. Det tager jeg her. Kom så, så kører vi. Så kører vi, så kører vi, så kører vi. Lige spørger dig med kønnen i mig. Så er jeg glad. Vi kan flyve ombart. Og hvad så fejler vi? Nope, det lægger for meget. Nope. Nope, disconnect. Yep. Yep. Flere challenges. Det kan vi ikke. Events. Jeg kan ikke betale det igen. Fuck det. Ja, real jam. Slope style. Big air. Så er det big air en gang. De her big air, dem kan jeg godt lide. Jeg synes bare, de er rigtig, rigtig gode. Farverne, mand. Helt perfekte. Og hans røv ser fantastisk ud. Next round. Nå, okay, så der runder, eller vil du pisse, okay? Kan vi sjænke. Man, nu siger jeg på, når der er en gang. Derfor er vi ikke kan tage, at vi kan se noget som helst lige nu. Vi skal skifte briller på. Og jeg er meget sikker på, at det ikke er derfor. Mange frontflips kan man lave sådan der. Eller man kan fejle. Great, shoot, but stop. Excellent. Fancy musik, de har, synes jeg. Og backflip her, når vi kommer ind der. Når vi backflip. Når vi backflip. Det blev ikke til så meget backflip det der. Even finished, yay. Bronze medalje. Den musik er faktisk ret god, synes jeg. Jeg skal sige det alt for i dag. Inden jeg begynder at kede jer ihjel. Så ja. Det var det for i dag, og vi ser op lidt 4, nice. Så du kan like og subscribe, hvis du synes det er godt der, og jeg går lidt spillet selv, jeg synes det er et fantastisk spil. Bare hvad lavede jeg nu? Okay, jeg skal starte forfra, fuck. Quit event, så ja, det var det for denne gang. Jeg håber ikke noget, jeg sagde quit event for helvede. Exit. To main menu. Ja, ja. Som jeg var i gang med at sige, inden spillet begyndte at gøre det, den selv havde lyst til. Så synes jeg, det er et godt spil. Det er et godt spil, ja. Bestemt. Hvis I også kan lide det, så må I gerne like. Hvis I er ny til kanalen, subscribe og like. Og vi ses næste gang. Vicky er ude.